Det er vigtigt for beboernes gode og betydningsfulde liv, at vi dokumenterer. Det har betydning for den måde, de kan være i deres liv på, at det bliver dokumenteret, hvad der optager dem, og hvad de drømmer om i deres liv. Hvis ikke vi får dokumenteret de drømme, de har, eller det liv, de lever, hvem ved så, hvad der sker for dem, og hvad der optager dem. I hverdagen i Boenhed 18, der bruger vi dokumentationen til at vidensdele imellem kollegaer. Det kan være, at en kollega ikke har været på arbejde i måske en uge, man har været på ferie. Så har det betydning, at man ret hurtigt kan sætte sig ned og læse, hvad der har været på spil for det enkelte beboer de seneste 7 dage. Når vi dokumenterer vores observationer omkring beboerne, kan man godt tænke, at man skal beskrive de helt store, forkromede forandringer, man oplever i hverdagen. Og det kan også godt være, at man skal det. Men det kan også godt være, at det har en stor betydning, at man dokumenterer de helt små forandringer, som man ser. Fordi det er faktisk ofte de forandringer, man ikke får dokumenteret. Hvordan udtrykker beboeren velværen? Er det igennem nogle øjne, der kigger op mod solen? Er det igennem et smil? Er det igennem et håndtryk? Hvad er det, vi ser? Er dokumentationen på socialområdet let? Nej, det er det ikke. Men er vi nysgerrige på dokumentationen, og hvis vi øver os, og hvis vi sparer med hinanden, så gør det en stor forskel. Så vil det have betydning for beboernes livskvalitet, for deres trivsel, for deres mulighed for udvikling og for deres selv- og medbestemmelse.